Hallo alle sammen, velkommen. MAT Gamers, og vi har Mathias med her. Ja. Ja, her. Skal jeg så vælge, hvad for nogen I vil have? Fordi jeg har aldrig spillet Ability Draft før, så... Jeg har en god Jeg idé. har ingen idé om, hvad jeg skal tage. Du skal nok tage noget intelligent. Du kan se, der er ligesom sådan en maske, der er Ja, sådan last peger- word. Eller sådan Ja, noget. det kan du tage. Altså det er ved siden af. Skal jeg tage den? Du skal nok tage det nummer 2, altså W. W'et. Ja. Nå ja, det har jeg set. Og så bagefter, så skal du nok tage... Ja, hvis du tager det, og så er der sådan 3 pile. Ja, Og det... jeg kan sige til, når du skal vælge. Nej, så kommer jeg til at tage det. permanent ability. Nå, du skal vælge. Nå, du ved, hvad du skal vælge, ikke? Your turn to pick. Er det som et Q? Ja. Okay. Men, skal jeg tage sådan noget permanent invisible? Eller Ej, er hvad? den der? Ja. Ej, det så jeg slet ikke. Den er sygt god. Jeg var første vælge. Jeg kunne have fået den. Må jeg godt tage den? Men den er taget. 18? Når de er helt korte. Nå, holdet har taget den. Når de der pile, de er der ikke. Nå, så bare til... Bare til hvad? Du kan... Burning Spear? Eller... Hvor er den? Nej, den er sådan bedre til... Du er intelligent. Du kan tage den der... Der er ligesom den der... kniv. Sådan en lille kniv. Glows of Ja. Wisdom. Den kan du tage. Glavis of Wisdom? Ja. Er det den? Okay. Oh. Hvorfor har jeg ikke taget noget ulti? Your turn to pick. Nej, den er væk, den er ikke... Så tag den ved siden af. What? Du fik Nå, nej, det var dig, der nå. fik den. Lol. Ja, du så bare, nej, den er væk. Jeg skal så tage bagefter. Men lige, jeg skal lige selv vælge. Nå nej, det er dig bagefter. Du kan tage... Kan du se, der er ligesom sådan en skjold, der hedder Mana Shield. Den er der tæt på de der 3 pile. Ja. Ja, tag den. Your turn to pick. Jeg skal lige hurtigt til noget. Ja, Jeg okay, tror, den der er optager det. Når du har valgt. Den optager. Fedt nok, jeg skal bare lige tjekke. Nu skal vi... Du skal nok tage... Ja, du skal tage det der Ultimate, hvis du kigger på nederste række. Ja, Så skal du tage det, der hedder Stone Gaze. Stone Gaze. Eller det der... Ej, jeg skal Nederste nok... række, eller hvad? På aller nederste række, der er Ultimate. Okay. Hvad sagde du, det hed? Du skal nok til det, der hedder Stone Gaze, eller det, der hedder Massive and Ward. Stone Gaze. Det kan du godt tage. Det er sådan et, hvis de kigger på dig, når du har brugt det, så bliver de stunnet 3 sekunder eller sådan noget. Men Stone Ja, de bliver Gaze. stunnet 3 sekunder. Hvor er den hen? På aller nederste række, der er det sådan en stor Stone Gaze. Det er den, du skal tage. Jamen, hvor er den henne? Hvad mener du? Nå, der. Nå, det var jeg. Nå, for helvede, hvor er jeg dum, mand. Kæft, spis. Hvad gjorde du? Stone Gaze, ikke? Mm. Okay. Jeg kiggede bare på standard-evnen, og så bare fuldt. Altså, hvad fanden sker der for mig? Ui, hvad skal jeg til? Jeg har ingen anelse om, hvad jeg skal tage nu. Your turn to pick. Ja, jeg tror, jeg tager de her. Og så er det bare et normalt game, eller hvad? Ja, så spiller du bare normalt. Okay. Nu starter vi om 5 sekunder. Så. Silencer mig, der er den der. comes to war. Hvordan der? Hvad skal jeg gå op i?
Prepare for battle. Silence det, eller hvad? Ja, og skader. Okay. Hvad skal jeg så? Skal jeg bare købe de der standard ting? Ja. Du er jo... Ja. Bigger bot, ikke? Fuck, hvor er det dumt. Yes. Nu vil jeg så sige, at jeg er ikke den bedste til Dota, men det er noget andet. Det går nok. Jeg ser lige, hvad for nogle abilities de har fået. Silencer, altså er det hans normale angreb, eller hedder det Silence? Han hedder Silencer. Ja, men I cut a path. Altså, prøv lige at fortælle det igen. altså, hans Q, det eller ability show nu der, hans Q, det er jo last word, ikke? Er det hans normale angreb, eller I go. er der et angreb, der hedder Silence? Det ved jeg faktisk ikke. Men altså, han har det der last word normalt. Okay, det kunne godt være, der var noget, der hed Silence, eller en af hans angreb hed det. Det ved jeg Abilities. faktisk ikke. Yes. Onward. Hush. Hans ultimate hedder Global Silence. I make my move. Hvad gør det der Stone Gauge og alle de der ting? Hans Stone Gauge, det, hvis de kigger på det, så bliver de stunnet 3 sekunder, når du bruger det, ikke? Og så skader det også noget, når de kigger på dig. Hey Mathias, det der Q, ikke? Er det noget, jeg bruger i luften, eller noget, jeg skal target på? Du skal bruge det på dem. Så jeg kan ligesom gøre sådan her. Der var noget møg. Not a whisper. Løb, de er alt for OP lige nu. De har double damage. Nej, jeg tror lige, det er vigtigt. Ja, jeg reddede lige det liv. Vil du have en healpotion? Ja, tak. Det var lidt noget lort, de havde double damage, og så brugte de et stun. I'll cut you down. Silently. Attack. Kan jeg også silence and minions? Ja, men de har ikke rigtig nogen abilities. Why? Ej, men jeg har bare ikke fået nogen minions endnu. Og det var Det var ikke mig. det er en af hans normale angreb. Absolutely. Skal jeg bare gå op i mit W? Gør jeg bare. Jeg gør mit W. W. Det er sådan et, du kan slå til og fra. Det skader sådan lidt ekstra. Men det kræver også lidt mere. Ad. Nej. Right that first I know that. blood should go to your team. Hvad level er du i? I wouldn't Mig? hear of it. Du er mega syg til at last det på minion. Jeg har ikke fået nogen minions endnu. Det er fordi, du skal vente med at skyde. Hjælp med ham her. Brug dit, Du har ham. Jeg tror, Mig? du får ham. Ja. Det er sygt. As the grave. Exaltation. Not a Hvordan whisper. kan jeg miste al min mane? Catch this. Shut your mouth. Lol, jeg har en Hjælp minion. med ham. Yes. Du er den, der fik vores første kæde. Men, okay, så det der, hvad er det der gør skade 150? Jeg tror, at må skade sig. Du må fandme lige lære at købe dårligt. Sådan der. Hvad gør mit E så? Mana shield. Det er sådan et, du kan slå til og fra, så mister du lidt mindre liv, men så til gengæld mister du også mana. Når du slår det til. Det giver ikke nogen mening. Du mister lidt liv, men du mister også mana, når du slår det til. Ja, altså du mister mindre liv, end du vil gøre normalt, men så mister du til gengæld mana. En lille smule. Nå, okay. Fortune. Og jeg tror, jeg dør nu, hvis jeg lige møder dem. Ja, som jeg gør. Skynd dig. Ja, jeg overlever.
Nej. Catch this. No, my minion! Nej, Hvad for nogle abilities her? de er inde i den sidebutikken. Down. 4 minions, Mathias. Jeg har... Hjælp! Ja, jeg kan ikke gøre så meget. Jeg overlever. Du fik et kill. Du kan godt tage ham. Nå, men ikke... Jo, det kan jeg nok godt. Du kunne gøre det så. Husk at bruge dit W. Det tror jeg ikke, du brugte, gjorde du? Nå, hvad gør mit W? Skal jeg bruge det på mig selv? Du skal bruge det på dem. Det er sådan, at du selv Nå, er det slår rigtigt? det til, hvis du ligesom højreklikker på det. Så bruger du det hele tiden. Nej! Du skal nok lige tilbage og købe noget liv, eller få noget liv. Jeg kan lide jungle. Eller har du en heal potion? Nej. Har du en med? Attack. Jeg prøver lige at gøre lidt jungle. Det er ikke fordi, jeg tror faktisk Silence er en ret god. Ja, det er han også. As the blades fly. Nej. Løb! Nej, det... My ear. Vil du tage en heal potion med til mig? Er du død nogle gange overhovedet? Nej. Du redder mig den en gang. Har du ikke... Du er ikke minusgrød, du har en plus Once more. Ja, jeg har en 2. 2. Ikke? Hey, vel lige. Bare for sjov. Hvad ved du? Hvad er det, der er bare for sjov? Jeg sætter bare det der, og så... Nej. Jeg tror godt, jeg kan tage dem. Ja, jeg er i level 5. Yes. Jeg er level 4. Tog du den der heal potion med? I Yeah. make my move. Bær. Tak. Thank you. Shut it. Hear me out. Og nogle gange kommer der sådan en lag spike. I don't even want to hear it. Killing domination. Ad. Double kill. Han er jo feedet ham der. Altså nogle abilities har han Yes. den han har faktisk også ret OP abilities. Han har sådan et, der gør, at han hele tiden bliver usynlig, og så har han, der stunner. Sådan et, der gør, som man mister rustning. Nej, så kan vi spørge. Any last words? Vi kan altså godt tage dem. Skal vi lave bagholdsangreb? Vi kører, når de har dræbt de der minions til. Så når de er lidt længere frem, ja. Nej, kom her. Stil dig der. Jeg tror, jo, vi kan godt tage dem. Ja, men de kan bare nå at flygte, hvis de er her. Ui, der kommer en nu. Der er lidt for stille. Nu går vi på. Vi går på dem. Kom. Yes. Vi tager den her vej. Uden her. Ja, nu. Nej. Vi er fandme buster, men hjemme. As the blades fly. Ja, jeg er død. Jeg har ham her. No. Ja, jeg overlever. Gør du? Fik du en? And that be still. A step ahead. Det kan være, jeg kan nå at flygte. Hvis der er regeneration. Oh my god. Ah, I du har make ikke. my move. Sådan rigtig lige sådan går ned og tager... Ej, fuck, så kom Bounty. Nej, så kom Bounty lige der, hvor løber forbi. Ah, det er lige meget. Den giver ikke særlig meget. Eller den giver ikke så mange penge. Your middle tower is under attack. Lol, Bountyen er ikke blevet taget nu. Den går jeg sgu ned, så... Oh my god, stop feeding. Ja, vi har altså et noob team. Ham der Riki, han er level 4. With quickness. Coin for me. Silent. Er Riki level 4? Han er lige præcis level 4. Ad.
Jeg er level 6, jeg har mit ult. Jeg gør mit ult egentlig. Det kommer an på. Det har jeg fortalt dig. Det stunner, hvis de kigger på det. Nå jo, det er rigtigt. Altså hvis mandens hoved er over mod dig, Your så bottom tower is under attack. Gør det også det med minions? ja, alt hvad der stort set kigger på dig, men der er meget cooldown på, så... Jeg skal bare sådan lade være med at bruge det, eller hvad? Med mindre altså, der er et par stykker. Eller de er ved at dø. Skal vi tage dem? Jeg skal bare lige... Prøv at se, hvor meget jeg skader på dem. Lol, det skader meget. Det er mit ulti. Nej, vi venter lidt. Kigger lige om der er noget. Nej, der er ikke noget. Åh, fuck. Hjælp mig. Der får jeg lige mit liv. Undskyld, Mathilde. Jeg kunne altså ikke hjælpe dig der. Er det ikke okay? Ja, jo. Ellers så havde vi begge to bare været døde, og det havde Jeg været... faktisk brugt ulti, men det er fint. Men det var, så havde vi begge to været døde, hvis jeg havde prøvet. Altså, Hvis du har brugt ulti, så var de jo større end 3 sekunder, så er vi nok overlevet med det lige meget. Ej, skal vi til at købe 2. kan du købe... Nej, det behøver faktisk ikke købe noget med til mig. Okay. Så skal jeg lige have noget mere... Vi har en curry, ikke? Ja, den er bare lige optaget. Fortune's changed. Vil du lige hjælpe? Jeg er død. Turn down for what? Your Dude. top tower is under attack. Åh nej, Prøv at se. Den lille sten. jeg så det godt. Attack! Jeg kunne ikke have taget dem, ellers så var jeg død. Ja. Eller jo, jeg kunne måske godt have taget 2 eller 1 eller sådan noget. Silence is golden. Fuck. Du skal væk. Ja, Nej! Jeg var klar. det er hende der er så fint. Er det? Eller hvad? Nej, det er bare hende, der går sammen med det, der er så fint. Nå, Your top tower is under attack. så tager jeg lige nogle... Og lad mig se, jeg skal bare op til den der... Ej. Ja, jeg køber den der overkloppen og får uvenlig hvad? Der fik Nå, jeg jo. et kill. Gør du? Ja, med lidt KS. Den mødte lige en på vejen op til vores lane. Sådan, nu sparer jeg op til Black King Bar. Black King Bar? Den er altså ikke god til dig. Det er den, jeg så recommended. Seriøst? Ja. Jeg har den her recommended, og så den der, og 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 den der. Det er bare den der, den der. Og bare den der. Scepter den er, eller hvad? Scepter går at købe. Det ved jeg ikke. Scepter skal du ikke købe, tror jeg. Den gør ikke din ability bedre. Men Scepter, den er god. Ja. Men Men altså, det- det er endnu bedre for eksempel til mig, for så bliver mit ultimate bedre. Skader det mere. Lol, var han i level Nå okay, de andre er egentlig ret højt level. Der står hun. Jeg vil gå ind og tage hende bare for sjov. Hun står derinde. Åh. Shit. Any last words? Nej. Jeg er god. Yes. Jeg brugte lige mit ulti på en forkert. Jeg kunne få et kill. Må jeg få det? Jeg så skynd dig. Nej, du skal Nej, bare- jeg dør. Jeg skal bare... Jamen, det var jo altså... Jeg kunne ikke gøre noget til sidst der. Jo, jeg kunne godt have løbet væk. Jamen lidt har jeg mit ulti. Jeg har ikke nok mana, jeg skal lige få en. Nå, jeg har i hvert fald ikke en minusscore. Attack. Radiant structures are fortified. No, nu dør vi. The enemy's Nej. tower. Nej, jeg tror vi taber det her. Det Ej, var hvis lidt han... dumt der. Ja, det er fordi vi har ham der med Kid og Fide. My Ja. blades
will run. Your bottom tower is under attack. Det er jo bare livssygt, så jeg kan Your godt tage dem. bottom tower Nej, has det kan jeg ikke fallen. generelt. Nå, men hej hej, vi ses i næste afsnit af Dota.